alle sammen, velkommen til en ny video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Arsenal. Og det er jeg inde på min anden account igen. Fordi at inde på min main account, der har jeg ikke, der har jeg klaret helt Arsenal. Og grunden til at jeg sådan snakker lidt træt og sådan noget, det er fordi jeg lige er stået op. Klokken er 9. Jeg er lige stået op klokken for 10 minutter siden cirka. Og jeg tænker om, og det første jeg gjorde, det var at tænde computeren og starte en video. Fordi jeg vil rigtig gerne finde mine videoer. Det har jeg ikke gjort i noget tid. Jeg har ikke gjort det i en dag, så I får en video her, og der den kommer op med samme dag, så hvis den kommer op på en lørdag, så det samme dag jeg filmer den, bare ikke samme tidspunkt den kommer op. Den kommer sikkert op, måske klokken 20 eller sådan noget. Jeg kommer bare ind på, hvor meget over, fordi at ja. Jeg kunne bare ikke på, hvor meget jeg overgår, fordi at, jeg skal rigtig meget i dag, og ja. Og det er sådan, jeg skal ind nogle ting i dag, og så det kan godt være, at jeg ikke lige overgår at lave det, altså lave en video på en dag. Det tager også lang tid at lave en video, men det kan godt være, at jeg laver den i dag, eller også kommer den op søndag, men lige meget hvad kommer der en video op, der kommer en video op lige meget hvad i morgen. Inden bliver det en video, eller også bliver det to videoer, fordi jeg tænker faktisk, at jeg skulle lave to videoer i den her weekend her til jer derude, der er i hvert fald to videoer ude til jer derude, så kan I nyde dem. Og så tænker jeg, at der kommer en video op på tirsdag. Nemlig om 4 dage, hvor jeg optager det her. Jeg tænker også, at der kommer op. Der skal faktisk godt nok komme noget mere Minecraft faktisk. Fordi jeg overvejer lidt, om jeg skulle lave noget Minecraft. Og det synes vi, de kan meget den her. Lidt irriterende. Men det er også lang tid siden jeg spillede Arsenal, så jeg skal lige gang igen også. Jeg har ikke spillet Arsenal siden november, tror jeg det er. Jeg har i hvert fald ikke spillet Arsenal i lang tid. Så jeg er blevet en lille smule dårligere end normalt. Fordi det er normalt, der plejer jeg at være ret god. Faktisk ikke engang til at ringe. Hvorfor kommer de ikke op? Og lige headshot. Jeg har faktisk tænkt over, hvad er her? Nå! Der er sådan et lille nyhjulig sted her. Sådan en lille hyggeform. Hvis man ikke gider alt det der skyderi der. Rør. Vi skal også snart have os et nyt skin. Vi skal snart have os en skin. Jeg har allerede en kedelig effekt. Desværre. Det er den det er derfor de skyder så langt. Det er så meget langt væk, det er fordi, at det er den der kill effect, der gør det. At
den der bølle effekt. Ja, se, de bliver sgu sygt langt væk. Okay, 13. Vi fik 13. Det var da godt. Vi kom på 6. Det er sådan, nice nok. Og den der også der på liste, så jeg kan godt prøve. Ikke den der Railgun Royale, fordi at, den plejer altid at gå stok ind, og sådan det plejer den altid at gøre. Men ja, som I kan se, så har jeg allerede et kill effekt, desværre. Jeg har også to olie, jeg tror den her. Den her tager jeg bare. Og det er lige meget med de her, med hvordan jeg ser ud. Det handler bare om spillet, ikke så meget om mit skin. Jeg skal nok skifte skin, men jeg synes også kvinde skins, de ser meget fede ud. Kom nu, stop og hænger der, mand. Kom nu i gang. Der er også et hemmeligt rum her, som vi kan ved. Det der. Herinde. Herinde. Nej, det er ikke herinde. Der har været et hemmeligt rum her. I hvert fald, så vidt jeg ved. Og på dag. Lad os lige smutte over til de andre her. Det her over, der er et syndrom i hvert fald, ja. Ikke der, det kan jeg over. Lad os lige smutte over til den anden side og se om der er et syndrom. Ja, der er nemlig et syndrom et sted. Så får jeg også en masse kill, så. Nu har jeg nok af det her spawnsted her. Sådan der. Det burde være herinde, ikke? Er jeg død nu? Eller... Nej, for helvede. Men der plejer i hvert fald at være et... en rum, eller også er det blevet fjernet. Nej, her er der et hemmeligt rum. Og det er ikke så fedt at kigge på det. Men der er i hvert fald et hemmeligt rum. Derinde. Lige derinde. Okay, det var der ikke så mange kills vi fik der. Vi kom på 5. pladsen. Så vi kom på top 5. Det var da nice. Og det der, det vil jo nok være lidt kedeligt med pistoler. Helst de her to. Unrotation, hvor den skifter pistol, hvor den skifter våben. Hver 30 sekund, eller det her, hvor at ja, jeg ved ikke, hvor at hvor det er lidt nemmere eller sådan noget, hvor det, jeg ved ikke, jeg tror det, ja, jeg ved ikke, altså. Okay, det er ikke den her, der kan skyde noget, fordi det er der nemlig nogle våben, der kan. Specielt de der APG'er der. APG-våben. Dem der er... De er så store våben der, ikke? Ikke sådan nogle sniper der. Men nogle andre. Jeg skal nok vise jer den, og... Altså, det er sådan... Ja, der er også en boomerang, den skyder op i luften. Det lyder lidt nødende, det lyder lidt mærkeligt, men det er faktisk også. Den er også god, den her gun jeg har. Den er virkelig god. En af de bedste... En af de bedste... Okay, det har vi fik også.
Okay, det er sådan en overtænkt fedt sniper, den her. Den kan satme ramme. Den kan satme med slå over. Den her shotgun her, jeg har. Den kan satme med slå over. Altså helt vildt. Prøv lige at se. Det er 560 i hovedet. Nu er jeg allerede blå. Så det er jo øvelse at komme mester, ikke? Og nu er jeg allerede blevet god. Og fik jeg i hvert fald, jeg fik i hvert fald en masse kills, og det er nice. Skal vi se, om vi kan komme i top 3, fordi når hvis vi kommer i top 3, så når vi er færdige, så bliver den vist på skærmen, hvem der kom i top 3, og hvilken level de er i, og hvor mange kills de har haft i gennem tiden. Og jeg har haft ca. 60.000 kills igennem min karriere. Eller igennem min anden accounts karriere. Der er nået ca. 60.000 kills, og der er jeg oppe på 70 levels. Der er jeg oppe på level 70, så det er derfor, jeg ikke lige kommer til at spille på den, fordi jeg er ret høj level, og jeg gider ikke at smide og sådan noget. Sådan, altså, ja. Så, jeg spiller, de spil, som jeg har spillet meget inde på min anden account, f.eks. Det her Arsenal her, og Robbery Simulator. Der kommer jeg ikke til at undskyld mig, nej det kan jeg ikke. Og 600, det var godt nok meget. Men okay, vi kom på 6. pladsen, men vi fik også 20 levels. Men se, der står Career Kills. Og så står der, høj rang det er. Okay, standard, den er mest populær. Den er standard der. Fordi den er sådan helt malt. Så er der den her. Gun rotation, det er den der, som hele tiden sker, hvor spillet selv skifter våben. Skal lige se. Okay, vi har faktisk gået til en ny. Okay, lad os se om der er nogle cases, der vi kan åbne. Det er der faktisk her. Hvad bliver det? Endnu en kill effect. Ej, hvor vi er lige. Og jeg ved ikke, altså, jeg bliver hele tiden rød. Det er altså, hvor rød er jeg. Fun fact, jeg bliver hele tiden rød. Der har vi dobbelt revolver. Det er faktisk en meget nice våben. To våben. Men jeg tænker, lad os lige smutte op til vores sted heroppe, fordi at det her har også en skær. Jeg kan rigtig godt lide at være heroppe. Ja, der kan jeg se ud over det hele, og der kan jeg nemmere få mig nogle kills, hvor altså, jeg kan også godt lige sådan stå op på de der bord der. Jamen, hvad laver jeg? Okay. Jeg kan godt lige stå op på de der bord også. Og så skyde ud over sådan her. Vi så spiller meget, for det er meget til, for de rammer mig. Det er kun dem deroppe. Det er kun dem der deroppe, der kan ramme mig. What the hell? Hvordan kunne han ramme mig? Okay. Det var så mærkelige kill effect. Okay, lad os smutte op på vores spot her. Jeg har kun spillet i 16 eller noget. Kun? Altså når de er dernede, så nej. Se, det bliver... Og min og med.
아무리 외워도 Taurus. Okay, die Flüge bei ihnen, die das Meaning, oder die RPG spielt. Ich bin verfolgt, wenn das dann, also, es gibt Flüge bei ihnen, wenn der sich Actionspieler, Skillspieler, so, der Gold Actionspieler als Skillspieler. Og det skulle minde ret meget om Counter-Strike. Jeg skulle lige ned i et kommentarfelt om det her, det minder om meget om Counter-Strike. Med våben og sådan noget. Okay, lad os bare stå her. Og her vi dræbte os. Vi dræbte hinanden. Og en kills har vi en. Tre kun. Det er ikke så meget. De folk plukker os bare. Og så skal vi være røde, fordi at ser ud til dem, der bruger det på rød. Sådan. Jamen. Det som om, at de hacker os, eller sådan noget. Og der er også nogen, der er i fucking høj level, men det er sindssygt. Hår. Shit, men der er mange, der stemmer på competitive. Og den der street corner, den er bedst ud af de her tre her. Fordi der er der mange gemmesteder. Der skal vi ikke spare op til den der soldater der? Den koster kun 800. Det er faktisk ikke så galt. Mangler kun 225, siger jeg. Åh, det ligner lidt af, hun burde køre noget. Vi skal lige have skiftet skin. Eller hvad? Nå, vi tager bare den her. Og så ligner vi minus. Det er også ret svært at dræbe en med en kniv. Nu begynder det også at blive nemt, fordi vi er på en anden team. Altså vi er på rød, og der er der meget, nogle meget pro spillere. Okay. Jeg tror, jeg afslutter videoen her. Jeg tror efter den. Okay, der er en, der hacker. Fordi at man kan over... Man kan, der er en, der har 19... 21 kills. Hvordan kunne han få det, mand? Okay. Jeg tænker, vi afslutter videoen. Vi går ud herfra, og så afslutter vi videoen. Jeg vil bare sige tak for at I så med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, og meget gerne vil se noget mere, så husk at smide et like, og kommentere lige dernede med, hvad I gerne vil se mere af. Omkring Arsenal eller Robert, som lægger Minecraft eller noget. Og så ses vi i næste video eller livestream. Hej.